kids, der voksede op med Pimp My Ride og MTV credits. Ved der findes bløde værdier, men tit glemmer det. Alle mine helte havde diamanter på tænderne. Min far var ikke hjemme, så jeg så op til Jay-Z. Han lærte mig 4 små ord. Fuck you, baby. Jeg ved jo godt, du synes, at det er en lille smule ekstremt, men det var med til at give mig en plan. Forstår du før? Musikken den dukkede op i mit liv. Var jeg på gyngende grund, manglede grund til at blive. For jeg var fregnet overvægtig, asocial og utilpas. Havde det bedst bedøvet med svampe, bajer og hash. Men gangster rap tog en knæk, der kunne have endt som mobbeoffer. Lad det have mig så igen. Bad boy, og den selvtillid det gav mig. Og rap for drenge gav pludselig lidt opmærksomhed for damer. Indtil den var blueprint, droppede jeg selv min mission. For jeg skulle have den guldkød, jeg skulle lave den million. Jeg skulle være lige så tight til business som til at boss me. Og jeg skulle stå for noget. Det var aldrig nok at stå på scenen. Jeg har fået lidt stor BMW. Det er præcis som du tror. Pengene de gjorde mig ikke lykkelig. Livet er fuldt med jord. Spørg mig hvem jeg ville have været, hvis jeg ikke havde lært at skrive. Jeg siger at hiphop har reddet mit liv. Hvad siger du? Er det ikke lidt overkant, hvis du må rende og blive lavet hiphop? Hvad snakker du om?